Jeg finder nummer 2. Sådan, godt. Jeg lægger noget musik over eller et eller andet. Der er nogle løber, der er skide godt. Godt, Sejne. Vi ved, Sejne. Godt. Godt. Yes. Godt, Sejnab. Kan. Yay. Ej, hvor er de gode. Sådan, nu. Ja. Bliv ved, Sejnab. Bliv ved, Sejnab. Bliv. Ja.